få jer til at stifte bekendtskab med en del af den kultur, som tilhører en stor mellemøstlig befolkningsgruppe, der gennem tiden har spillet en betydelig rolle i menneskets kulturhistorie. En befolkningsgruppe, som befandt sig på det stykke af jord, der bærer navnet Kurdistan. Kurdistan er det land med et befolkningstal, der tæller 40 millioner. Trods dets vigtige beliggenhed i verdens hjerte, lykkes det ikke for landet endnu at opnå en politisk anerkendt selvstændighed. Kurdistan strækker sig i dag over 4 stater. Tyrkiet, Irak, Iran og Syrien. Trods både den politiske og den kulturelle undertrykkelse, kurderne bliver udsat for, karakteriserer den kurdiske befolkning sig at være fredselskende, åbne, barmhjertige og demokratisk orientering. Kurdistan er i besiddelse af utallige intellektuelle, talentfulde artister, videnskabsmænd og kunstnere. Trods den oldgamle kulturhistorie efterlader den kurdiske kultur ikke meget spor i museer verden over.
Og jeg vil kun supplere og sige velkommen til Verdenskulturcenter og velkommen til den kurdiske kultur. Jeg har faktisk glædet mig enormt meget til den her uge, fordi at huset det har summet af kurdisk kultur i en god stykke tid. Der har været Khalil, som har rendt rundt og forsøgt at få programmerne færdige, og Kammeran, som står med kameraet der, har også gjort et ihærdigt stykke arbejde. Så jeg har faktisk glædet mig enormt meget til at se resultatet som den her uge. Der er også rigtig mange kvinder med børn, som har planlagt modeshow, og jeg har også en stærk fornemmelse af, at det er dem, der står for det kvindelige touch og den fine udsmykning, vi helt specielt ser heroppe. Tak for det. Så nu har jeg faktisk allerede fået et lille bitte indblik i den kurdiske kultur, som du også nævner. Jeg synes, det er et blik, der vidner om meget engagement og meget hjerte. Hjerte for kultur og hjerte for jeres land.